Kapitel 6. Det personlige valg. Livet uden for terapien. Den metakognitive bevidsthed består af to komponenter. Den ene komponent er, at vi er bevidste om, at vi har nogle tankeprocesser, og er i stand til at kunne se på det, der sker i vores hoved. Den anden er, at vi er i stand til at evaluere vores eksisterende strategier, og at vælge nogle nye eller bedre strategier for os selv. Ifølge den amerikanske psykiater William Glasser træffer vi valg hele tiden i vores liv, og de valg har betydning for vores relationer til andre mennesker og dermed også vores psykiske trivsel. Indimellem træffer vi også valg, der kan få konsekvenser for os selv. Det kan være, at vi ikke prioriterer tiden med vores børn, fordi vi dyrker vores karriere, eller at vi ikke ser vores venner, fordi vi hellere vil dyrke vores krop. Det kommer til at få betydning for vores nære relationer. Et måske mere destruktivt valg kan også være at leve med symptomerne på psykisk mistrivsel og ikke gøre noget ved angsten eller den sociale forbi, og vælge at trække sig eller isolere sig og holde op med at besøge venner eller tage til sammenkomster med andre mennesker. Hvis vi begynder at træffe nogle andre valg end dem, vi hidtil har truffet, i forhold til vores psykiske liv og valget af mentale strategier, kan vi påvirke konteksten, vi lever i, og dermed også vores relationer og vores trivsel. Vi skal øve os. For at kunne få et godt udfald af terapiforløb, er det nødvendigt at træffe et valg om, at vi også vil gøre det, der skal til for at få det bedre. Ofte tror klienter, at det er de 45 minutter, de sidder hos mig, der skal gøre en forskel i deres liv. Men i det øjeblik, en klient lukker døren, begynder arbejdet. En person kan godt træffe valget at tage hen til min praksis og tale med mig, men han skal også træffe valget at gå hjem og arbejde på at få det bedre og udføre de opgaver, jeg giver ham. Det, klienterne lærer hos mig, skal sætte nogle ting i gang i deres liv. Derfor får mine klienter altid hjemmearbejde, når de forlader sessionerne. Alt hjemmearbejde, som klienten får, er tilpasset det enkelte menneske, for der skal være en reel chance for, at klienten udfører arbejdet og laver øvelserne. En kvinde med tvangshandlinger, får derfor ikke at vide, at hendes hjemmearbejde er, at hun ikke må vaske hænder en hel dag, hvis hun plejer at vaske sine hænder mere end 50 gange om dagen. Det vil ikke kunne lade sig gøre for hende at udføre hjemmearbejdet. Det handler om at tage små skridt, og at intentionen og lysten til at forsøge at udfordre hjemmearbejdet og forsøge at skabe forandringer er til stede. Jeg har mødt en del mennesker, som mener, at motiverende tanker eller lysten altid kommer fra handlingen, og derfor er tankerne nødvendige for, at der også kan ske en reel forandring i folks liv. Men ligegyldigt hvor fantastiske tanker vi får, sker der ikke noget med mindre, vi handler. Vi skal altså vælge at handle og vælge at udføre de metakognitive øvelser, for ellers skaber vi ingen forandring. Viden er vigtig, men udadvendt viden er ligegyldig viden. Vi kan være nok så kloge og læse de mest fantastiske bøger og tænke store tanker, men vi skal også gå ud i verden og anvende vores viden. I terapien betyder det, at vi skal bruge vores nye viden om vores tankeprocesser og øvelser, vi får til at skabe forandringer i vores liv. Vi skal altså øve os. Lad os forestille os, at du gerne vil tabe dig 5 kilo. Du tager ud og løber tre gange. Derefter vejer du dig og kan konstatere, at du ikke har tabt dig de 5 kilo. Og du konkluderer derfor, at man ikke taber sig i at løbe og stopper. Eksemplet viser, at det tager tid at skabe resultater. For sandsynligvis vil det ikke lykkes for dig fra begyndelsen. Du vil falde ind i grublerierne og den overdrevne bekymring. Og det vil du kun komme ud af igen, hvis du øver dig. Ambivalens. Intentionen om at ville skabe forandring skal være til stede hos klienten. Til tider føles den gode vilje også med en følelse af ambivalens. Mange klienter har på den ene side et ønske om for eksempel at komme ud af et alkoholmisbrug eller at slippe for tvangshandlinger. Men på den anden side har de en følelse af, at misbruget eller ritualerne også hjælper dem. For hvis de ikke har andre måder at holde angsten nede på, eller at holde tankerne væk med, har misbruget eller ritualerne en vis effekt. At en klient har en følelse af ambivalens, og at der er to forskellige indre stemmer, som taler, er ikke et problem i forhold til terapien. For hvis der blot er et lille ønske om at skabe forandring, er der noget at arbejde med. Indimellem kan jeg opleve at sidde med klienter, som kommer, fordi deres læge eller ægtefælle har sendt dem videre til mig, men klienten selv ønsker ikke hjælp. Frit efter melder og rollneck og 2004. Og så kan jeg som udgangspunkt ikke hjælpe. Derfor har jeg i disse tilfælde en indledende motiverende samtale med klienten. Vi kigger sammen på de to indre stemmer. Hvis klienten for eksempel lider af tvangshandlinger, vil den ene stemme sige: Hold op med at vaske hænder. Og den anden vil sige: Bliv ved. Stemmen der ønsker forandring skal derfor styrkes og dyrkes. Vi laver sammen en liste over de problemer klienten har og jeg spørger dem om, hvad målet er, når de går ud af døren efter den sidste terapisession. Hvordan ønsker de at gå ud af døren? Hvilket liv ønsker de at gå ud til? Terapien kræver et problem. Viljen til forandring hænger ofte sammen med, om klienten har et problem, vedkommende selv gerne vil have løst. For hvis det kun er ægtefælden, der ser for eksempel alkoholmisbruget som et problem, er chancen for, at problemet bliver løst mindre. Min form for terapi laver et eller flere problemer. Hvis ikke klienten har et problem, jeg kan løse, er det ligesom patienten, der kommer ind til lægen og siger, at hun vil have hjælp til et ben, som ikke er brækket endnu. Problemet kan være meget stort, og det kan også være meget småt. Det kan være, at en klient engang har haft en depression, og måske er bekymret for at havne samme sted igen. Der skal være et problem til stede ved henvendelsestidspunktet, ligesom der også skal ligge et ønske om at vil løse problemet. I andre terapiformer vil en terapeut kunne arbejde på en anden måde og stille nogle andre spørgsmål til klienten, som måske er blevet sendt til psykolog af sin læge, men som ikke selv føler, at hun har et problem. I sådanne tilfælde vil terapeuten i højere grad tage udgangspunkt i det, klienten siger, og skabe en relation mellem klient og terapeut, selvom klienten ikke udtrykker behov for psykologhjælp. Men inden for den metakognitive terapi er det helt centrale spørgsmål. Hvad er problemet? Lad fortiden ligge. Viktor Frankl, professor i neurologi og psykiatri, skabte den psykoterapeutiske tilgang logoterapi. Inden for logoterapien opererer man med den eksistentialistiske forståelse af ordet mening og forståelsen af, at mennesket søger efter mening i tilværelsen. Frankl siger selv om logoterapi. Logoterapien retter snarere blikket mod fremtiden, det vil sige mod de opgaver og hensigter, patienten skal realisere i fremtiden. Frankel og 2000, side 102. Fortiden skal vi altså lade hvile i fred. Den holdning delte Frankel med William Glosser, der stod bag den kendte terapisession, du læste om i kapitel 2. Det personlige valg består også af at vælge at lade fortiden ligge og at skabe mening i tilværelsen. Victor Frankels egne personlige historier vidner om, hvordan han også træffede et personligt valg om, hvordan han ville leve sit liv. Under 2. verdenskrig bliver Frankl sammen med sin familie sendt først til koncentrationslejren i Theresienstadt og senere til Auschwitz. Auschwitz er umuligt endnu værre end Theresienstadt. Her er Frankl adskilt fra sin familie og mister kontakten til dem. I lejren observerer Frankl, hvordan mennesker, der har fundet en mening i deres tilværelse, har større chance for at overleve. Meningen kan være hvad som helst. Det kan være troen på, at Gud har givet en nogle prøvelser i livet, det kan være ønsket om at se sine børn igen, tanken om den kunst, man vil skabe, eller ønsket om at kunne fortælle historien om koncentrationslejrene. Mens det meste af Frankles familie dør i lejrene, overlever han selv. Mange af dem, der overlevede koncentrationslejrene fysisk, gik gennem livet med psykiske ar på sjælen, og flere endte med at begå selvmord. For Frankl var det afgørende at skabe en personlig mening med lidelsen, for at kunne fortsætte gennem livet som et helt menneske. Se også Frankel 1980 og 2000. Oplevelserne tager han med sig og skaber en ny psykologisk forståelse. Resten af sit liv bliver han ved med at undersøge, hvad det personlige valg og at det at skabe mening i vores liv betyder for vores livsfølelse. Selvom vi er underlagt forfærdelige vilkår, som vi ikke kan ændre, kan vi træffe et valg, hvis vi forstår, at vi har en frihed inden for de mure, som vores vilkår og personlige kontekst består af. Ingen forandring uden handling. På et tidspunkt havde jeg en kvinde i min praksis, som gerne ville tabe sig. Hun havde mange forskellige triggere, og hver gang hun fik dem, responderede hun med cas og casrelateret adfærd og begyndte at overspise. Det skete både, når hun var alene og når hun var sammen med andre. Jeg gav hende noget hjemmearbejde, hun skulle lave. Hun skulle blandt andet lære at udskyde sin respons på triggere og lære at styre sin opmærksomhed, så hun reducerede det overdrevne indre fokus. Efter et par sessioner sagde hun til mig, at det vi lavede i terapien ikke virkede, for hun havde ikke tabt sig. Jeg spurgte hende om, hvad det helt specifikt var, der ikke virkede. Det er alt den her snak, sagde hun til mig. Det er fuldstændig korrekt, svarede jeg. For jeg kan ikke snakke det tynd, og jeg kan heller ikke snakke mig selv tynd. Hvis jeg kunne det, var jeg indlagt med anoreksi nu. For mine ord er ikke nok til at få ting til at ske. Jeg spurgte hende derfor, om hun havde prioriteret sit hjemmearbejde og lavet sine øvelser. Nej, svarede hun. For det er jo det, du skal hjælpe mig med. Og jeg ved i øvrigt heller ikke, om de virker. De virker i hvert fald ikke, hvis du ikke udfører dem, sagde jeg. Det virkelige liv foregår ude for terapien. Som regel har jeg 45 minutter sammen med mine klienter en gang om ugen, og resten af tiden er deres egen. Jeg kan lave en plan og nogle strategier. Og jeg kan give klienten nogle teknikker, men jeg kan ikke gøre arbejdet for dem. Og jeg kan ikke skabe forandringer med mine ord alene. Forandring kan ikke ske uden handling. Det er her, det personlige ansvar kommer ind i billedet. Tilpasning. Jeg hører tit i terapisessioner, at folk føler sig ramt af livet. Forventningerne er ikke blevet indfriet, og hverken drømmen om den perfekte familie eller den bestemte uddannelse er blevet til noget. Boligen er en toværelseslejlighed i stedet for et 180 kvadratmeter stort hus, og jobbet er slet ikke det job, det skulle have været. Mange mennesker føler, at det er livet, som har snydt dem. I stedet for tilværelsen af livet, bliver det forestilling om, hvordan livet burde være. Victor Frankl siger, at problemet er, at livet ikke tilpasser sig vores ønsker og drømme. Det er derimod vores ønsker og drømme og valg, der skal tilpasse sig livet. For der vil være nogle valg, vi ikke kan træffe. Vi skal tilpasse os rammer og få det bedste ud af det. I det øjeblik, vi har forstået, hvilke rammer vi har, det kan være økonomiske, helbredsmæssige, familiemæssige, må vi træffe de bedste valg, vi kan ud fra de rammer. Og der er frihed og kreativitet inden for murerne. I dag i Vesten tilbyder samfundet os alt, og vi henter vores motivation i fristelser og penge. Men den stærkeste drift, mennesket har, er ønsket om at finde en mening med livet. Og det er det eneste, vores samfund ikke tilbyder os, ifølge Frankel. Vi har et valg i det øjeblik, vi ved, at vi har et valg. Vi har ikke alle valg, men vi har nogle valg. Ligesom vi heller ikke har enhver form for frihed, men vi har nogen form for frihed.